Programmet præsenteres af Oddset. Jensen, du er lige vendt hjem fra OL i Brasilien. Prøv at sætte ord på, hvordan det var at være en del af verdens største sportsbegivenhed. Ja, men det var en fantastisk oplevelse. Fuldstændig unikt og noget, jeg altid vil tænke tilbage på. Hvis jeg nu vækker dig i nat og siger OL i Brasilien, hvad er det så det første, du tænker på? Jamen, jeg tror egentlig, det er det hele. Altså, en kæmpe oplevelse, ikke mindst uden for banen selvfølgelig, men også på banen. Har spillet mod nogle fantastiske hold og på nogle fantastiske stadions. Og jeg har haft en fantastisk tur med hele holdet, og ja, alt det rundt om det er et OL, det, som du selv siger, verdens største sportsbegivenhed. Altså, det er lidt svært at beskrive. Hals, kan du lige komme hjem fra OL, selvom du ikke fik spilminutter, så prøv lige at beskrive, hvad det var for en oplevelse. Ja, det var selvfølgelig en fed oplevelse. Lidt en anderledes oplevelse, når man normalt er til fodboldturneringer og mange andre sportsøver. Så jo, det var en fed oplevelse med. Hvordan var det til åbningsceremonien at gå ind på det legendariske Maracanã foran 80.000? Ej, det var en stor oplevelse. Det er også en af klart, at en af højdepunkterne derfra. Virkelig at mærke OL-stemningen sammen med de andre atleter. Møde alle de andre danske atleter og snakke med dem og høre, hvad de havde at sige. Så var der bare en god stemning i det hele taget. Folk var glade, og folk har arbejdet hen mod det i 4 år. Så det var god stemning, og det var fedt at opleve, ja. Op til slutrunden var der meget virak om, hvem der lige skulle med, og hvem der var en del af truppen. Synes du fra sidelinjen af, I fik fuld udbytte ud af anstrengelserne? Ja, vi havde svære forhold, og det vidste vi også godt, da vi kom derned. Vi fik de sidste 5 mand ned dagen før første kamp, så det var svære forhold, og vi fik det optimalt ud af det. Altså, man kan godt sige, at vi manglede de sidste procenter for at kunne gå videre fra kvartfinalen, så jeg synes, det var, vi nåede, hvad vi kunne, og det var fint optaget. Ja, det synes jeg. Vi havde haft nogle svære forberedelser, og ikke haft de bedste vilkår, og jeg synes egentlig, at hele holdet takler det til UG. Vi er der for hinanden, og vi spiller på de styrker, vi har, og bruger ikke tid på de mangler, vi har, og de spillere, vi kunne have haft med. Vi havde fokus på vores opgaver, og det synes jeg egentlig, vi løste til fuld. I røg ind i en lidt anden snitter mod værtsnationen fra Brasilien og spillede foran 50.000 mennesker, og i fodboldets eget hjemland og mod de spillere. Prøv lige at sætte nogle ord på, hvordan det var. Jamen, det var jo beskriveligt. Altså, vi spiller mod Neymar, top 5 spillere i verden, ikke? Og de andre to år foran, de bliver solgt og rygtet for 200 millioner, ikke? Så det er nogle af dem, der spiller i en anden verden, og når de samtidig har en gal nation bag sig og et stadion, der skriger, så ja, det var en vanvittig oplevelse. Den klart fedeste, jeg har haft. Selvom du ikke lige fik spilminutter nede, følte du så til træning, at du fik bevist, at det var rigtigt at udtage dig som Ole Reserve? Ja, det synes jeg helt sikkert. Jeg fik lov at med noget træning efter kampene, og sidde løbende hen i løbet af ugen, så jo, det var, jeg fik vist mig frem, synes jeg, og også fået god feedback fra dem begge to, både målmandstræneren og træneren. Efter et godt OL for din side, hvad tager du så der med hjem i bagagen her til AGF? Nå, men jeg tager en kæmpe oplevelse, lidt selvtillid, og ja, som sagt en vanvittig stor oplevelse, noget jeg vil tænke tilbage på resten af mit liv, som noget, der er absolut største, så det er ubeskrivende. Nu gælder det Brøndby på søndag, og vel nok den største kamp i Aarhus. Ja, nu er det en rigtig rivalopgør i stedet for det der Randers noget, så det bliver fedt. Det er den største kamp på året for en AGF og en oceaner, som jeg selv, så det bliver fedt. Jeg håber på et fuld stadion. Nu har du prøvet flere af de her opgør mod de blågule. Prøv lige at beskrive noget af den her stemning og den intensitet, som er i de her kampe. Jamen det hele stiger bare lige 10-20%, hvis ikke mere, fra spillers side og især fra fansens side. Og også interessant rundt om, at det er bare med til at op det hele og gøre det endnu sjovere, og det bliver fedt.